Velkommen til vores idrætsportfolio 2016, udarbejdet af Jonas Graversen og Clara Abrahamsen. Igennem vores idrætsportfolio vil vi komme ind under kompetenceområde 1, 2 og 3. Kompetenceområde 1. Under kompetenceområde 1 arbejdede vi med den fagdidaktiske opgave, hvor vi havde fokus på social læring. I vores skitse beder vi eleverne om at lave spil med udgangspunkt i spilhjulet. Under forløbet var vores overordnede mål, at eleverne skal forstå, hvilke elementer i boldspil indeholder, for hvorefter at kunne samarbejde om at konstruere deres eget. Derunder skulle de have vidensmål og færdighedsmål. Bevægelsesanalyse, badminton clear. I bevægelsesanalysen af forhåndsclear i badminton vil vi komme ind på, hvilke bevægelser der forekommer i led, herunder hofte, knæ, ankel, ryg, skulder, albue og håndled. Ydermere vil vi komme ind på de muskler, der er i bevægelse, både koncentrisk og ekscentrisk, generel forspænding, og hvor disse blandt andet er flynder, den firehovedede benstrækker, hasemusklerne, sædemusklet, korsettet, deltamusklen, den tohovedede armstrækker, koncentrisk til ekscentrisk, triceps gør det modsatte, efterfulgt af et eksplosivt svip fra håndledet. Atletik. Her vises højdespring, kuglestød og spydkast. Sikkerhed i praksis. Her er fokus på modtagelse og samarbejde. Her vises en instruktion til, hvordan man kan arbejde med modtagelse. Kompetenceområde 2. I en tidligere opgave har vi arbejdet med langdistanceløb med aerob kapacitet og aerob effekt. Her fandt vi, at aerob arbejde er en meget økonomisk arbejdsform. Kroppen kan arbejde i lang tid ved omsætning af energi via ilt. Langdistanceløberen skal have en god evne til at løbe aerob. Når kroppens muskler får tilstrækkeligt med ilt til at udøve et stykke arbejde, kaldes det steady state. Du kender steady state tilstanden for din løbetur. Når du er blevet meget varm, og du føler, at det ikke er hårdt at holde dit tempo, det glider bare fremad. Dans med inspiration fra koreografen Rudolf Laban. Kompetenceområde 3. De yngste. Fra tidligere studieprodukt, motorisk udvikling og læring. Vores videosekvens viser en klip fra en 6. klasses idrætsteam, hvor de øver sig i at kaste og gribe en frisbee. Gennem hele videoen ser vi elever, som gør brug af deres grundlæggende bevægelsesmønstre, herunder løb, gang, kaste, gribe, rumorientering samt deres reaktionsevne til at udvikle deres ontogenetiske bevægelser, i det her tilfælde mestring af en frisbee. For at eleverne kan nå til det punkt, hvor de mestrer en frisbee til fulde, må de gentage og korrigere bevægelserne tilstrækkeligt mange gange, således at der dannes et motorisk mønster, og efterhånden skulle bevægelsen så gerne blive automatiseret. Eleverne udvikler legeaktiviteter. Første klip. Eleverne udvikler regler i serialgrupper, der skal tilgodese relationerne i klassen. Anden klip. Eleverne ses udforske deres nye leg.
område 3, de ældste. Boksning. Temabaseret undervisning, og det kunne ydermere være oplagt at lave et opvarmningsprogram rettet mod prøven i idræt i denne gren. Redskabsgymnastik. Her er der god mulighed for at lave progressioner med udskoling. Man kan desuden komme op i det idrætsprøven i folkeskolen. Lavt overslag, progression 2 og 3. Vi har udladt første progression, som bare er at stå på hovedet. Kompetenceområde 4. Studieprodukt 1, modul 3. I artiklen Sundhedsideologien har fået frit løb i folkeskolen, skriver Pernille Almlund om, hvordan hun mener, at de her bestemte kampagner fremmer forskellige sundhedsidealer. De her sundhedsidealer mener hun i sidste ende gør, at elever begynder at se ned på de overvægtige og langsommere elever i klasserne. Hun adresserer især i den her artikel en speciel kampagne, som gør præcis dette. Nogle af de ting, hun er inde på i artiklen, går en lille smule i strid mod, hvordan vi snakker om, at vi skal under kompetenceområde 4, skal udvikle læringsfællesskaber, som understøtter elevers personlige og sociale udvikling, som i hvilket Pernille Almlund i hvert fald ikke mener, der gør. Videre i opgaven både analyserer og fortolker vi, og senere i opgaven kommer vi med et undervisningsforløb, der skal tilgodese de 20% familier og socialt belastede familier, som bevæger sig rundt på folkeskolen. CrossFit. Individet over for fællesskabet. Kulturanalyse. Sociale relationer. Idrætsfællesskaber. Forskelligartet idrætskultur. Hæveøvelser. Slut. Vi ser frem til at se jer til den uddybende samtale.